Jeg samler en sengeramme fra Aqua, der hedder Deco, med en sortbejset kant på. Sengen den har en Mankook hovedgavl i sortbejset træ. Soklen er bestående af 64 sider, som samles sammen med 4 aluhjørner. Det tager cirka 1,5 time at samle sengen. Vandpåfyldningen beregnes til cirka et sted mellem 1 time og 1,5, alt afhængig af vandtrykket i huset. Krydsene de opbærer den vægt, som der påfyldes i vandmadrassen. Der er typisk 9 kryds i en dobbeltvandseng fra 180 x 2 meter i størrelsen. De sættes ind centreret ude i siden og i midten. Efter det så pålægges bundplader på selve sengen. Skumrammerne påmonteres inde i betrækket, som er lagt oven på bundpladerne. Efterfølgende lægges det elektroniske varmelegeme, samt at sikkerhedsdugen udtrækkes over skumrammen. Hældepinden den skal op og ligge på øverkanten, og så skal det trækkes rundt om. Så nu skal vi have betrækket ned, ja. Og så løfter vi de her 2 skumrammer op samtidig. Begge skumrammer? Ja. Perfekt. Yes. Ja.
Når vandmadrassen fyldes, så stopper man vandpåfyldningen ca. 1,5 cm fra kanten. Grunden til, at man gør det, er, at når vægten kommer op i sengen, så vil du altid kunne trykke vandet op. Det er altid en god idé at lufte sengen ud i løbet af de første 14 dage. Gør det en 2-3 omgange, hvor man skruer proppen af tunen, og efterfølgende enten tager et kosteskaft og kører hele vejen ned igennem sengen, eller en part lægger sig op og ruller sig, mens den anden holder op og lader luften sive ud. I det øjeblik, at vandet kommer op som vist, så er vandmadrassen luftet tør for luft. En gang om året.